God aften og halløj. Nej, hvor er jeg glad for at se jer. Det skal I bare vide. Lige tja, tja, tja. Ja, rasen! Er det dig eller mig, der skal folde den ud? Nej, nu stopper vi, Daisy. Nu stopper. Bumsen til chefen, vi udelukker slet ikke nogen. Ingen står der i regnen og venter, der plads nok til alle. For vi ved jo, at gæstfrihed, det er en dansk tradition. Der er slet ikke en græns, og vi rykker der bare i balle. Så velkommen, velkommen, velkommen. Kom ind i teltet, det er ikke væltet endnu. Og bliv lige så længe I vil. Hold nu op, hvor ser I godt ud i år. Ja, det er helt vildt. Yeah. Nej, I har tabt jer. Ja. Nej, hvem? Kan du ikke se det? Hele tredje række, de har tabt sig. Det er da rigtigt. Det var også blevet lidt småbuttet række sidste år, var det? Ja, det var. Jamen, det er da lige meget. Højere, lave, tykke og tynde, ved I hvad? Der er ikke nogen, der ikke er rigtig hjertelig velkomne her. Og vi mener det, vi er til for jer. Ja, bare smid benene op. Læn jer tilbage. Men der er hjerterum, er der husrum? Ja. Ja, okay, alt med måde, ikke? Hvad mener du? Hvad mener du? Jeg mener, det er selvfølgelig dejligt at have gæster. Ja, dejligt. Ja, det er ikke ordet, skat. Det er da helt vidunderligt set, de der alle de... Hej alle gæster! Hej! Vinke, vinke! Nej, hvor er det hyggeligt. Jo, jeg mener da bare, vi kan ikke bare have folk, de sådan kommer rendende. Der må sgu da være en grænse, altså. Nu skal vi ikke snakke om grænser, vel? Ikke i aften, vel? Ej, men det gider vi ikke, for det er simpelthen så kedeligt. Nu skal vi have det hyggeligt, ikke? Jo, men vi kan da ikke bare sige, at alle folk er velkomne, og de kan blive lige så længe de vil. Det er da fuldstændig hold i hovedet. Jeg tror, det Lise prøver at sige, det er selvfølgelig, at alle er hjertelig velkomne. Det er klart, men måske er der nogen, der er lidt mere velkomne end nogen andre. Jeg tror, det Ulf han prøver at sige, det er, at hvis man først er kommet, så er man selvfølgelig velkommen. Ja, ja, ja. I princippet. Ja. Men mindre man gerne vil videre, det er der selvfølgelig også nogen, der... Altså, det er det, jeg fornemmer, at Henrik står og prøver at sige til jer, er simpelthen bare, at... hvad helvede er det, du prøver at sige til dem, Henrik? Men det var ikke mig, det var Ulf. Nå, ja. Nej, du, den er hende der. Nej, ja, det var Lise, der var den. Okay, tusind tak, ja, det er Ulf, det er en hallo. Så stopper vi lige. Hvad er det? Kan I så tænke om til på publikum? De er slet ikke glade mere, I har gjort dem kede af det. Nej, det var slet ikke meningen. Nej, vi vil jo bare gerne være gæstfri. Ja, det er vi. Ja, det er jo simpelthen. Velkommen, velkommen.
Det er en tja-tja-tja. Så er det måske fæset ind, at jeg er fyldt 70. Måske nok lidt slidt, men stadig bimlende pervers. Jeg vækker voldsomme følelser i stort set alle mænd. De savler, når de hører, jeg er blevet skældt igen. Tralalala. Tralalalu. Jeg kan godt forstå, du er jaloux. Tralalalu. Tralalalaj. Jeg er også ret vild med dig. For to ting her i livet. For du spiller altså meget forvirret, du gør. Så det er meget svært at høre. Det er fuldstændig det samme som før. Det er det, du kan. Ja, altså, du spiller dit, så går jeg bare herhen, så. For to ting her i livet bør man interessere sig. Det ene, det er kloden, og den anden, det er mig. Skavanker er der jo, både hos mig og kloden, men der er ingen tvivl om, jeg holder længere end den. Tralalalu. Det her holder aldrig op. Så skal vi til det igen, hva? Kun for. Du spiller falsk. Ja, der er den. Du kan ikke sidde og dreje der hver gang, du skal spille en ren tone. Det kan du da ikke. Og så skal du lade være at engagere de polakker, der sidder der og glor så under. Ja, det er det. Man får, hvad man har betalt for. Kun få kan konkurrere med den sexappeal, jeg har. Vender man sig til mig, bliver man aldrig vendet fra. Jeg har fået skiftet min hofte. Selvfølgelig har jeg det. For det er dælme ikke små ting, jeg har brugt den til. Og bummel op. Og kvitte vidt. Nej, hvor har jeg voldet tid. Og bubidu. Og ja, ja, ja. Ja, jeg har også fået nye knæer. Her er det så. Se, der kom det bagud igen, ikke? Det gjorde du. Du smiler, du fatter ikke en skid, hvad? Ja, ja. Her er det så. I burde rejse jer, ja, hurra. For en, der har alt det, som så mange andre ikke har. Det er både gigt og lumbago og vrøvl med begge nyrer. Og dårlig ryg. Og sindssygt nemt ved at finde nye fyre. Bububidu. Og tjula hop. Så rejs jeg da for helvede op. En hyldest, ja. Og tak for det. Lad os gå og sætte jer ned. Men
Men tiden iler, og jeg må nok slutte for i dag. Andre sidder og snakker om, hvem de tænder på. Mads Mikkelsen, Russell Crowe og Leonardo DiCaprio. Så bliver jeg altid lidt stille og spørger de, hvem jeg kan lide. Så bliver jeg helt rød i hovedet, for jeg tør ikke at sige. Jeg er vild med Søren Pind, siden Søren blev valgt ind. Hans vilde hår gør mig blød. Jeg synes bare, han er så sød. Men det er der ingen, der ved. Det er min lille hemmelighed. Når de andre sidder og snakker om, hvad der tænder dem, om de til sex på silkelænder eller mest til S&M, så bliver jeg altid lidt stille og spørger de, hvad jeg kan lide. Så går jeg næsten i panik, for jeg tør ikke at sige. Jeg er vild med Søren Pind. Han må gerne komme ind. Hans stærke briller gør mig blød. Jeg synes bare, han er så sød. Men det er der ingen, der ved. Det er min lille hemmelighed. For der er en ny sheriff i byen, som gør mig tryg og varm. Og jeg drømmer om at sove i lovens lange arm. Jeg tænder kun på søvn. Hvad i alverden er det, du står og synger? Står der ikke og synger noget specielt, Ulf? Du sagde, at du er vild med Søren P. Prøv lige at høre, Ulf, det har jeg altså ikke stået. Du har hørt forkert, Ulf. Jeg står her foran publikum og synger, at jeg er vild med... Jeg står og synger, at jeg er vild med... jeg er vild med Sean Penn. Den amerikanske skuespiller Sean Penn. Du sagde Søren Pind. Det gjorde jeg altså ikke. Det gjorde jeg ikke, Ulf. Tak skal du have, men... Men det er der ingen, der ved. Har lige 2 minutter. Det er fordi vores billetkontor, de går meget op i sådan noget med målgrupper og kundetilfredshed. Så derfor har de udstyret mig med den her lille oversigt over de nye publikumsgrupper, der er kommet til i år. Og de har så bedt mig om lige at byde ordentligt velkommen til dem, og det gør jeg selvfølgelig meget gerne. Det tager lige 2 minutter. Den første gruppe, jeg skal byde velkommen til, det er en gruppe, der bliver større og større, og det er vi rigtig glade for. Det er vores seniorpublikum. Sådan. Det er dem, vi kalder 80 plus. Og ved, der sidder nogen hernede. Velkommen til. I har nok fået pladser tæt på, så I kan høre noget. Jeg siger, I har nok fået pladser tæt. Nej, Elga Olga er ikke med i år. Nej, ikke i år, nej. Okay, den næste gruppe, jeg skal byde velkommen, det er, du godeste, det er svenskere.
Hej då, der finns det någon från hemsidan här ikväll? Der sidder nogen og vifter med passet derovre. Hejsan, velkommen over broen, du gamle og frier. Ja. Nej, Elka Olga er slet ikke med mere. Nej, der er kommet yngre kræfter til. Ja. Ulf Pilgaard. Ja, det er ham, der danser med Dirk. Ja, jeg beretter lige om vores høge superstjerner. Ja, ja. Nej, ikke Zlatan. Ikke Zlatan, nej. Ulfam. Ja, godt. Så har vi fået fint besøg, kan jeg se. Det er nogen, vi altså ikke ser ret meget til herude, men de skal være hjertelig velkomne. Det er nogle tredje generations indvandrere ude fra Vestegn. Der! Jalla, habibi, min ven! Totalt i orden at se dig og din fætter, din fætters fætters fætter. Respekt for mig, yeah! Sådan. Ja, jeg taler lige med nogle gæstearbejdere, ja. Nej, det er ikke Zlatan. Ikke Zlatan, nej. Voila, jeg sværger. Vi laver ordentlig syg revy til jer. Yeah. Sådan der. Godt. Så kan jeg se her. Jeg kan se, der er nogle børnefamilier, der er begyndt at spare på barnepigen. Så nu har vi også fået småbørn herude. Det er jo altid dejligt. Hej med jer. Hej, kan I høre, det er Bamse? Ja. Nej, har I fået lov at være længe op? Kukke, kukke, bøge, ja. Nå. Ved I hvad, herude i teltet, der er det altså ikke Aske, der bestemmer melodien. Nej, det er ham derovre, han hedder James. Ja, kan I vinke til James, så bliver han glad. Nej, se, de vinker til dig, kan du vinke igen, James? Ja, vi skal vi alle sammen vinke til James, vinke, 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 ja. Voila, smid håndtegn til James, vist respekt, ja. Ja, det er John Prises lille dreng, ja. Ja, han laver også mad, ja. Det er derfor, kylling ikke tør at komme herud. Den er bange for, at ind i en hans tarteletter. Ja, nej, men vi prøver lige om danske tarteletter og pip i pander, ja. Ja. Okay. Den næste gruppe, det er, ja, det er de klærvoyante, men de er allerede gået i barn, de kender alle pointerne. Så kan jeg se, der er kommet nogle teenager ud. Unge mennesker, dem ser vi ikke meget til. Der, hej med jer, hej, vi er så glade for at se jer. Ja, begge to. Prøv her, det tager 2 timer, så har I fri igen, okay? Prøv at tænke på det som live for Bremen, ikke? Bare med gamle mennesker. Ja, Elga Olga blev også gammel, ja, ja. Men nu er hun jo død. Jo, hun er. Hun er blevet til aske. Ja, Olga har sniffet sin sidste snus, ja. Ja. Nej, men hun døde i 90'erne. Nej, Waller, jeg sværger ikke død over palæstinenserne. Jeg sværger, det var ikke det, jeg sagde til dig, siger til dig. Det var der gået helt galt, det der. Okay, godt så. Så er der kun en gruppe tilbage. De kommer til gengæld langvejs fra. Det er vort grønlandske broderfolk. Der. Anjuik, velkommen i Cirkusrevy med Lisbeth Dalut, Ulfe Lut, Nielsen Lut, Lise Lut og Majsa Slædehunden. Det er rigtig dejligt varmt herinde i dag, så Kamik og Anorak i Garderobelut. Velkommen til. Det var sådan set det hele. Så skal jeg bare lige sige til alle jer nye, at der er jo toiletter herude, og der er en bar til pausen. Ja, der er mulighed for at få et glas kirsebærvin og komme på det lille hus. Seriøst, de har breezer til halv pris. Voila, min ven! De har vandpip til halv pris. Man får både strinte og pimpe akvavit. Ja, der er en lille køling derude. Eliten jo lidt træk og slip og bullimut. Vi ses. Så. Nu tændes der stjerner. Tralalala. Kundeservice nummer 13. Goddag. Altså, hvad kan jeg så hjælpe med? Jo, altså, det er min mor. Der stopper jeg. Jeg går lige ind og stopper dig der, for du har byttet rundt. Hvad? Ja, altså, det der, det kan ikke være din mor. Altså, du må være moren, og det der, det må være din datter, ikke? Jo, selvfølgelig. Godt, vi kunne hjælpe. Så er det nummer 14.
Nej, undskyld, undskyld, jeg har været på arbejde i 12 timer. Ja, men ved du hvad, så er det klart, man lige mister overblikket. Nej, jeg gør ej. Altså, vi taler ikke om min datter her. Så det er ikke din datter, når hvor du så har fundet det barn? Jo, selvfølgelig er det da min datter. Så det er din datter? Ja, men det er ikke hende, det drejer sig om. Det er min mor. Min datters bedstemor. En bedstemor, altså hvor? Jamen, det er jo det. Vi har mistet hende. Oj, oj, må jeg have lov til at kondolere? Hvad? Det bliver svært. Sorgen. Forstår du, jeg mistede selv min mor for flere år tilbage. Hun gik lige ud foran en bus. Du forstår det virkelig ikke. Der har du ret. Man forstår det virkelig ikke. Den ene dag frisk til banko. Dagen efter linje 4. Min mor. Færdig. Jeg har ikke mistet min mor. Du har ikke mistet din mor. Godt at høre. Godt, vi kunne hjælpe. Så var det nummer 14. Nummer 14. Stop, stop. Vi starter forfra. Min mor, min datters bedste mor, er blevet væk. Er hun blevet væk? Gud, nej, hvorfor sagde du da ikke det? Jamen, det prøvede jeg jo også. Hun er gammel, og de bliver lidt forvirret i den alder. Det gør de i den alder. Ja. Min mor, hun gik direkte ud foran en bus. Det var en linje 4. Hold så op med din mor! Det er min mor, det drejer sig om. Jeg vil gerne have, du kalder hende. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Hvad skal jeg kalde hende? Nej, du skal kalde på hende. Nå, bedstemor! Juhu! Altså, jeg tror ikke, hun kan høre mig. Nej, hvad så med at bruge mikrofonen? Åh, ja, der var en, der lige tabte sutten der, hva'? Undskyld, hvad sagde du? Nej, har du tabt sutten? Hva? Har du tabt sutten, hva? Har du det? Har du tabt sutten? Hvad har du det der? Ja. Så tændes der stjerner på himlen blå. Du kan godt bruge mikrofonen. Det var en god idé, god idé. Så tændes der stjerner på himlen blå. Halvmånen løfter sin sabel. Stop! Gentag efter mig. Ja. Der står en datter i kundeservice. Der står en datter i kundeservice. Med sin datter, der leder efter sin mor. Det var altså to døtre, der leder efter den enes mor, der er bedstemor til den anden. Ja, hun hedder Gerda. Ja. Hun hedder Gerda. Nej, sagde du Gerda? Ja, har du set hende? Ja, og masser af gange. Min egen mor hed jo Gerda, forstår du nok. Hun gik faktisk direkte ud. Stop med din mor. Kundeservice min bare. Du spilder min tid. Jeg finder hende selv, dit fjols. Er hun gået? Hun er væk. Åh, husk hvor var det da et sødt lille barnebarn? Ja, det kan godt være. Men jeg skal altid passe den unge, fordi min datter, hun nægter at tage orlov. Nu går jeg i byen og drikker mig i hegnet. Godt, vi kunne hjælpe. Nummer 14. Nummer 14. Thank you.
Ja, undskyld, jeg er lidt bister, men som udlændingeminister er jeg bare så træt af Danmarks dårlige rygte. Populariteten dykker, når vi tager de fremmede smykker. Så kan de da bare lade være at flygte. Jeg har ikke noget mod syger, bortset fra, at de bliver så dyre. Ja, smykkerne er en slags gebyr for at komme og forstyrre. Hele verden går og vræler op om vores stramme regler. Kalder dem umenneskelige. Jamen, det er frygteligt i den grad at blive misforstået. Her bliver man skidt behandlet på en ordentlig måde. Der er kø ved grænsen, fordi de påstår, de kommer lige fra nogle lokale borgerkrig. Det kan enhver, der kommer og sige. Her hos Inger kan dem, der beder os give en hånd, kun få en finger. De siger, derhjemme blev de forfulgt af de banditter, der regerer. Hvad får dem så lige til at tro, de ikke også bliver det her? I den forfærdelige, triste situation, de er i, vil de da få det langt bedre over i Sverige. Fugtmigranter skal ikke komme og nuppe velfærden fra os andre. Jamen, vi er slet ikke gearet til at tage imod folkemasser. Hvor pokker skulle vi også låne alle de luftmadrasser? Jeg siger ikke, de bavianer burde ændre rejseplaner. Nej, man kan jo nemt blive kaldt racist i disse tider. Men lad mig sige det sådan her. Hvorfor sidde med sorte pære, når der er mulighed for at give aben videre? Hvis så endelig de får løjet sig gennem nåleøjet, så giver vi dem et fredeligt fristed i et utelt telt i Tisted. Men tror de, Danmark er et paradis mod det, de kommer fra? Jamen så vil jeg da bare slå fast, at så er der noget, de i den grad har misforstået. Her er der ikke nogen, der hjælper nogen med noget. Javel har de haft langt at gå. Men de må da prøve at forstå, at det er det aller værste tidspunkt, de har valgt at komme på. Her har Inger så påtaget sig det hårde job som piskesvinger. Men sådan en teltlejr gør ikke mig til en hjerteløs person. Det er sjovt at sove i telt. Spørg selv Dansk Camping Union. Ja, teltene er både primitive og grimme. Men det er med vilje for, at de skal føle sig hjemme. Folkeskare, der bliver forfulgt, det er et oplagt sted at spare. Og hvor vigtigt er det også lige, at man varter op for folk, der er vant til at sove i bombekrater. Vi må ikke blive pylderne mod folk, der kommer myllerne. Og hvis vi dropper den her skingre tone, jamen så risikerer vi bare, at de bliver boende. Så er der nogen, der går og siger, at der ikke kan strammes yderligere. Jamen, det er bare endnu et eksempel på, at jeg hele tiden bliver misforstået. Mit mål er ikke nået, før gæsterne er gået. Jeg er en rummelig person, og hvis det ikke kan være andet, så går jeg ind for integration, bare det ikke er her i landet. Her hos Inger kan flygtningens forhold altid blive endnu ringere. Ja, med hensyn til at stramme, så er vi jo stadig et foregangsland. Det er jo lige meget, hvad vej man går, hvis bare man går foran. Hvis de vil søge asyl her, så kan vi jo ikke forbyde det. Men vi kan sørge for, at de kommer til at fortryde det. Hej Steff. Hej Kim. Vi er to glade gutter, der har rundet 50. Kone, børn og biler, vi er rigtig godt tilfreds. I gamle dage, yeah, der sluttede festen her. Sådan var det dengang, sådan er det ikke mere. For vi har mod på livet, appetit på mere. Det er som om det første er nu, at alt det sjove sker. Vi har aldrig følt os yngre, end vi gør i dag. For vi har rundet de 50, og vi fyrer den af. Hey! Voks i håret, og det sidder bare godt. Jeg har fået en tatovering. Det er faktisk rigtig flot. Vi bruger rynkecreme. Vi køber tøj på nettet. Vi går i fitnesscenter, men det havde I sikkert gættet. Hey!
Vi kører på racercykler, som er helt vildt dyre. Os to i cykeltøj, superflotte fyre. Vi begyndte at spise grønt, og vi undgår salt. Og jeg har købt mig en trimmer, som jeg bruger overalt. Ser TV Charlie, mens de venter på at dø. Der er dem, der går i bika, så er der dem, der går til bunds, og så er der dem, der går til seniorgymnastik. Det gør vi ikke, det gør vi ikke, for vi har rundet de 50, og vi er gået i panik. Yeah. Yeah. Så kører vi, drenge! Yeah, party! Så er det der. Det er godt at røre sig. Min datter på 19 siger, du ligner en nar. Min søn på 20 siger, du fucking pinlig far. Men vi er lige glade, de må lære at forstå. Vi har rundet de 50, og vi har meget, vi skal nå. Steff, vi smutter. Hvordan fanden er det hen, Steff? Nej, nej, nej. Nu skal jeg tisse igen. Nej, for helvede, Steff. Jeg kan ikke komme ud, jeg kan ikke bevæge mig. Jeg har dig. Så med det. Overhovedet ikke. Goddag, goddag. Jeg er rasende, så er det sagt. Jeg har lige været inde i Erhvervs- og Vækstministeriet og afleveret en klage med 3.981 underskrifter. Jeg er rasende. Ja, jeg må hellere forklare. Igennem 41 år har jeg arbejdet som fuldmægtig i Naturklagenævnet her i København. Nu er vi forflyttet til Lemvig. Ja, der er venner deroppe, kan jeg høre. Lemvig. Helt derovre i Vestjylland, hvor GPS'en bare giver fortabt og siger, vend dog om, menneske. Før sad vi glade på Slotsholmen med udsigt til Thorvaldsens museum. Nu bor vi i en nedlagt benmelsfabrik. Med udsigt til Jonas Havnegrill. Og hvorfor? Jo, fordi en flok gallupforskrækkede politikere fik den idé at sprede 4.000 københavnske arbejdspladser vilkårligt rundt i udkantsdanmark. Ja! Igennem årene har min kone og jeg fået mange gode venner her i København. Og nogle af dem sagde, naturen er så smuk derovre. Tag det som et frisk pust. De venner har vi ikke mere. Det første, der slår en i Jylland, er ensomheden. De der enorme øde strækninger ude vestpå. Vi opdagede det allerede på motorvejen. Nå, ja. Helt øde er de fire spor måske ikke. Der kan godt ligge en hare og sove. Det var mørkt, da vi langt om længe nåede frem til vores nye hjem, men vi fik hjælp af en række kraftige lys i forhaven. Nej, sagde min kone. Tror du, det er Werner Panton havelamper? Det var en flok havenisser. Med lys i næserne.
Næste dag dukkede vores nabo så op og fremstødte følgende. At truer kuren hår, bette knaldtår over kærm. Babbe har, sagde jeg frygtsomt. Truer du konen med en lille knaldtur i kanen? Det var så ikke lige det, han havde sagt. Så nu kommunikerer vi med en slags gæt og grimasser. Med hensyn til det kulturelle er vi også kommet på udebane. Min kone er tidligere cellist i et kammerorkester, så hun satte en seddel op i brusen, hvor hun søgte musikalske venner. Nu spiller hun banjo i Tørfisk. Og vi, der elskede en slendretur i Tivoli, vi vader nu op og ned af Harboøre og Tange, hvor hovedattraktionen er tyske nøgenbadere, der sætter drager op. Her efter 6 måneder er det faktisk kun vores lille dværgsnavs og perle, der ligesom er blevet et med naturen. Den blev et af en ulv i onsdag. Nå, ja, jeg kan ikke trække den længere. Jeg skal hjem til Lemvig. Men vi fik da ministeren Troels Lund Poulsen, hedder han forresten, til at kvittere for modtagelsen af vores klage. Uheldigvis kom han også til at underskrive dette skøde. Så nu ejer han en nedlagt hønsefarm i Struer. Passer perfekt til udflytning af ham og hans ministerium. En flok hovedløse høns, der skider på alt og alle. Velkommen til Jylland, traktortråd. Der styrer Danmark som det faste makkerpar. Vi gik til valg på noget, som vi siden har glemt, hvad var. Han følger overhovedet ikke den plan, han lagde. Og det skal jeg da være den første til at beklage. Status efter første år, det er, at det går, som det jo går. Og ingen aner, hvor han står, og om han vælter, og hvornår. Hans loyalitet, den hopper sådan fra sted til sted. Faktisk ved man aldrig rigtigt, hvem han drikker kaffe med. Det kommer an på, hvor man får den største kage. Og det skal jeg da være den første til at beklage. Så han må glide fra side til side, for det er aldrig til at vide, om det flertal, han skal bruge, nu også er der næste uge. Så er der nogen, der påstår, at jeg ikke vil noget. Ja, han skulle jo lige vende sig til at skulle bestille noget. Jeg synes nu tit, den lille bandit, han virker træt og bleg og slidt. Sådan er det, når man tager et ansvar. Godt, det ikke er mit. Han har en mindretalsregering, som befolkningen ikke har valgt. Han kommer hver gang, der bliver kaldt, og stemmer ja til stort set alt. Så pyt med de problemer, som det er til skaber, at makkerparet består af en vinder og en taber. Jeg startede første dag, jeg kom med at påstå, at statskassen var tom, så befolkningen lå så nær til at tro, at de skulle spare. Vi lader ud med at skære ned på ting, som ingenting betød, som kommunerne, uddannelserne, kulturen og miljøet. Så gik vi videre med at plyndre alle de svage. Og det skal jeg da være den første til at beklage. Det havde jeg ellers givet mit ord på, at vi i hvert fald ikke gjorde. Ja, hans vælger generer det ikke, men de er sgu heller ikke for kvinde. Han snakker hele tiden om effektivisering. Men hvad med lige at få en effektiv regering? Og hvis der bliver mere bøvl, så kan jeg sagtens udskrive valg. Ah, med dine galluptal, så er det vist ikke lige det, du skal. Jeg har opstillet et klart succes.
sekretærje. Ved at hudle mig igennem til næste ferie. Med hensyn til hans store vision, ja, så har han ikke nogen. Jeg ved nøjagtigt, hvad jeg vil. Jeg vil sgu sidde 3 år til. Men 3 år, det er altså over 1000 dage. Og det skal jeg da være den første til at beklage. Han tænker ikke så meget på, hvad han skal nå og ikke nå. Det handler mere om at få de næste 3 år til at gå. Det er meget muligt, jeg har mistet retningssansen. Men jeg er stadig ikke gået bag af dansen. Så vi humper bare videre, selvom han er ude af takt. Tænker at have så meget magt. Og så lidt at skulle have sagt. Hvis han smiler bare en gang til, så pander jeg ham helt. Og hvor er det hårdt at danse med en klok som sine ben. Yep, så er der flyers, så er der flyers, flyers, inter O på 3 dage, helt uden at klage, snup en flyer, gør noget, du ikke plejer, bare send den videre deroppe af. Flyers, trænger du til at få lidt ro i dit sind, så skal du bare ringe til Finn. Flyers, ej, hvor er jeg glad for at se jer. Nej, hvor er jeg glad for at se jer. Det skal I bare vide. Hør lige en gang, venner. Vi mennesker, ikke? Vi lever under et kolo-enormt pres. Ikke? Vi står op om morgenen, vi går i seng om aftenen. Det er en ond cirkel. Jamen, den skal brydes, den skal brydes. Og hvem kan det? Det kan jeg. Jeg er nemlig coach. Skråstrej rådgiver, skråstrej terapeut, skråstrej supervisor, skråstrej ekspert, skråstrej healer, skråstrej... Jamen, jeg kunne blive ved. Jeg kunne simpelthen blive ved. Kært barn har mange navne. Selv har jeg kun et. Jeg hedder Finn. Ja, ja. Tør kun tåren af din kind. Du går altid glad fra Finn. At det er jo et citat fra min ekskone. Okay, okay. Okay, nu kender I mig ikke så godt endnu, ja? Men I kan godt fornemme på mig, at jeg er helt rolig type. Helt rolig, helt rolig, ikke? Og hvor pokker har jeg fundet al den ro henne? Det skal jeg fortælle jer indeni. Sagde du det? Det gjorde jeg nemlig indeni. Ja, vi skal nemlig snakke om indre ro, mine damer og herrer. Hvordan man finder den, hvor man finder den, og hvor meget det koster. Og der kan I se på den lille omdelte flyer. Der er sådan en lille kryds på med et kort, så I kan se, hvor jeg bor. Trænger du til et indre ro, så kom til Finn på Nørrebro. Ja, der er også et billede. Der er også et billede. Ja, ja. Og ja, indrømmet, det ligner et nedlagt autoværksted. Ja, ja. Det skal man så ikke lade sig nej af. Nej, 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 det skal man ikke. Det er simpelthen bare fordi, at det er et nedlagt autoværksted. Ja, okay, indrømmet. Det kørte ikke skide godt. Det kørte ikke skide godt med den business. Det gjorde det altså ikke. Men som vi coaches siger, en gæld er jo bare en formue, som du ikke har. Ja, så nu kører det. Nu kører det. Det kører meget, meget bedre. Ja, det gør det. Også fordi moderne, fortravlede mennesker åbenbart har mere knas med cyklen, end de har med bilen. Vil du være glad og tilfreds, så brug Finn som din GPS. Ja. Og der skal man simpelthen lige ind og finde den indre ro. Det skal man. Men hvordan finder man den? Jo, der er det vigtigt, at man lige lærer at kigge ind i sig selv. Åh, det lyder svært. Det er det også. Så er det godt, Finn er her. I får lige en lille indføring i, hvordan man gør. Man gør simpelthen det, at man lige, vender blikket indad. Altså, at man lige kigger med bagside af øjet ind i sig selv, ikke? Og der vil jeg lige komme med en advarsel, for det kan godt være super svært, hvis man begynder på sådan en indre rejse der. For der er bælragende mørkt derinde. Ah, måske man kan ane en smule lys, ikke? Men så skal man bare lukke munden. Ja, og hvis man stadigvæk kan se noget lys, så skal man bare lukke røven. Ja, ej, ikke fordi det skal handle om mig, men... Jeg vil bare sige, at jeg har været typen, der kørte et rigtig, rigtig hektisk liv i overhalingsbanen. Ja, det var mig, der malede de hvide striber på Holbæk Motorvejen.
men jeg er blevet meget, meget bedre til at tænke på mig selv, simpelthen, ikke? Ja, det siger min ekskone også. Du tænker kun på dig selv, siger hun hele tiden, ikke? Ja, og det er virkelig, det er noget, jeg tager som et kompliment, ikke? Det gør jeg. Hun sagde så også noget til mig om, at jeg skulle gå ned med skraldespanden. Jeg hørte det ikke. Jeg hørte det simpelthen. Jamen, jeg kunne ikke høre det, for jeg var lige gået ind i mig selv på daværende tidspunkt, ikke? Så kan man ikke høre det, altså. Og da jeg så åbner glukkerne igen, så må hun selv gå ned med lorten, ikke? Ja, det er også det, der er det skidesmart med den teknik der, ikke? Okay. Hun kom så heller aldrig tilbage igen. Okay, men altså, som vi coaches siger, altså, et ægteskab, det er jo bare en skilsmisse, som ikke er gået i orden. Men det er den nu, skulle jeg hilse at sige. Og det er altså helt, nej, det er helt fint med mig. Det er helt fint med mig. Der går jeg lige ind som coach og siger til mig selv, tænk på dig selv som en hjemmelavet bearnaisesovs. Du bliver pisket rundt. Alligevel ender du med at blive skilt. Ja. Og det er der... Ja, det kører. Det er der, jeg som coach simpelthen går ind og siger, at du skal bruge det indre. Aldrig det ydre. Aldrig. Jo, okay, hvis du vil bruge det ydre, så kan du tænke på dig selv som en Citroën Berlingo. Ikke? Man kan sagtens være rummelig, selvom man er grim. Ikke? Bare luk øjnene. Ej, det eneste, man ikke skal lukke øjnene for, ikke? Det er det lille specialtilbud, som jeg har med til jer i dag. Indre ro på 3 dage, mine damer og herrer. Det er sådan et kursusforløb. Jeg har 5 deltagere per gang. Jeg lægger lige på hver jeres drømmeseng. Så beder jeg om lige at lukke øjnene en gang. 3 dage senere kommer jeg tilbage, beder jeg åbne øjnene igen. I med garanti meget mere rolig. Ja, det foregår nede i min mosters sommerhus nede på Lolland. Der kører simpelthen fast 2 gange om ugen. Lige indtil hun opdager det. jeg har faktisk et smash-tilbud med til jer i dag. Specielt henvendt til damemenneskerne her i aften. Ja. Vil du have den indre uro ud af dit sind, så skal du bare gå i seng med Finn. Ja. Jamen, det er meget beroligende, det er der. Altså, du sover efter 2 minutter. Det gør jeg i hvert fald. Nå, jeg skal videre. Ha' det godt. Kasket er bedre. Ja, okay. Ja. Kan du have en flyer? Mine damer og herrer, det er med stolthed og stor fornøjelse, at Cirkusrevyen kan præsentere den første dansker i rummet, Andreas Mogensen, sammen med sin mor. Andreas Mogensen? Ja. Hvordan var der derude? Der var ufattelig stort, ufattelig mørkt, ufattelig koldt og ufattelig vildt. Andreas? Ja? Beskriv den første følelse, der ramte dig derude. Jamen, det var som alt, der tyngede mig forsvandt. Hvorfor? Hvordan kan det være? Det er, fordi man er vægtløs ude i rummet. Ja, han er så klog. Han ved alting. Det er så fantastisk. Hvad tænkte du som mor til den første danske astronaut? Jamen, Andreas har altid haft det i sig. Lige siden han var en lille dreng, så kaldte han sit værelse for rummet. Mor, jeg går op i rummet, sagde han. Hans far fik også tidlig måne. Lad mig sige det på den her måde. Lige siden jeg var en lille knægt og stod og stirrede op i nattehimlen, har jeg drømt om at komme derud. Jeg havde altid en marsbar med i madpakken. Og jeg nægtede at spise min rullepølsemad, hvis det ikke var med sky. Og når jeg havde fri fra skole, så cyklede jeg hjem med raketfart. Hjem for at se satellit-tv og lege med vores hund, som hed Pluto. Men jeg havde ikke stået her i dag, havde det ikke været for det menneske, der holdt drømmen i live, og som syede mig min første rumdragt, da jeg var kun 6 år gammel. Hvem tør mon rejse ud, hvor himlen ikke kun er blå, og være kæk som få, og gå med rumdragt på? Det tænkte jeg så tit, dengang jeg ikke var særlig stor. Jeg vendte mig og så på dig og spurgte med disse ord. Mor, vil du med mig ud i rummet? Ja, jeg vil. Og kometerne og planeterne lyser op. Hvornår tager vi afsted? Vi kan tage en bil på månen og studere stjernetegn, før vi suser ud og kortlægger hele Mælkevejen. Jeg elsker ham. Mor, vil du med mig ud i rummet? Jeg må det ikke. Og så letter vi, og så sætter vi vores kurs. Ja, vi skal. Ham, din dreng, skal være astronaut en dag, når han bliver stor. Og så skal du ud i rummet med ham, lille mor. Mod det uendelige univers, mor, vil du med mig ud i rummet?
Så fyrer vi raketten af.